andre om, og det er skideskægt. Ja, det er ligesom, da man var dreng. Så bliver man ordentligt købet millionær af det. Ja, det er sandt, Egon. Når man er underdirektør, så skal man møde på arbejde hver morgen, ikke? Jo, en direktør skal lede og fordele arbejdet. Og møde på arbejde? Ja, ja, skrive brev under, ikke? Og tage på sekretær. Benny, hold så op! Det er dog det hæsligste, jeg nogensinde har hørt. Vi må tage dig sammen, vi er der lige straks. Vi kan holde ved lastbilen, så kører vi maskinen her vejen ind på det gamle kulspor, så den ikke vækker opsigt. Politiet patruljerer området cirka hver anden time, så vi har masser af tid. Vi skal bare læse om, og så afsted. Det pærer lidt. Hurtigt, Kjeld! Sig mig, hvad er det der? Kalder du det en lastbil? Ja, den er sgu god nok, ikke? Og styrtøj og bremser det hele. Den er indregistreret. Hvor herre bevares. Nu skal det bare give dig god tid. Magle, det klarer ikke, om jeg sagtens. Gamle Frans fra Berlin, det er pærelet. Skide godt, det er fantastisk. Hvordan gør det? Det er altså bare skide godt, Egon. Det er altså bare fantastisk. Ja, ja, lad os nu komme videre. Ja, det er op og kære mig. Det er pære lidt. Du skal bare stå af, Egon. Du skal ikke lave det hele. Du skal bare lede og fordele arbejdet. Du skal bare være genial, Egon. Kom nu, okay. Kæft. Ja, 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 ja. Kom nu, kæft. Løb! Jeg kan næsten ikke. Hold da kæft, Egon. Hvad er der nu? Ej, den er jo skide tung. Ja, selvfølgelig. Det er jo guld. Du sagde, du var pære lidt. Kom nu! Ja. Så, nu er ikke alt det pjat. Kom nu videre. Vi skal være færdige inden politiets næste runde. Ja, kom nu, kom nu. Kom nu, kom nu. Jeg kan ikke mere. Skal vi ikke sige, det er nok? Hvad er det alt for fanden, Ivan? Ikke at tale om. Videre! Jeg vil lige holde en lille pause. Vi har pilsner med. Tig stille! Hvad er I for et par slapsvanse og småfide grødbønder? I vil gerne være millionærer og underdirektører, men så snart det bliver lidt besværligt, så taber I pusten og giver pokker i Børges fremtid. Nej, nej. Og Yvonne? Jeg skal nok. Jeg skal nok. Kom nu, det er den sidste. Ja, ja. Kom nu. Kom nu. Vi må skynde os, det har taget alt for lang tid. Kan vi ikke lige nå én pilsner? Der er de. Ja, vi må væk. Rolig, rolig. Hvad med mig? Ja, spring. Ja. Nej, nej, nej. Alle store dog er du dog den. Kom så, hurtigt. Vi må væk. Kom så, Kjeld. Kom nu, kom nu. Ja, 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 vi skal lige have Kjeld med.